Hej, det er mig, Lukas, og i den her video, der vil vi danse lidt og sådan noget. Vi har ret meget Granion Center over kamera. Dum. Ja, I må gerne slå ham i kommentarerne. Hej, danstid. Og I kan ikke høre den. Alting er VIP, baby. 70 centimeter fyldt med handy. Og de der jazz, som er lavet af fedt i. Alting er VIP, VIP. Alting er VIP, baby. 70 centimeter fyldt med handy. Og de der jazz, som er lavet af fedt i. Alting er VIP, VIP. Jo, det er Aarhus med at springe til min kise bliver hejst ned. Hvad så er god hus, men hvem har taget dig med? Så fyrer vi den jæger bare. Hit it, send it til min Nicky og giv mig en hoved sticky. For jeg skal være fucked up, før jeg splitter. Og fucked up, for jeg betaler for 2 centiliter. For det skal være VIP, før vi overhovedet gider med det røv for 8210. Så sæt din hoved i håndjernvind og tag og fjern den. Røv så der kan. Kom på hus herhen, sæd dig i et bund. Hen i minimum, og de der fedt i blod skal vise stille rum. For alting er VIP, baby. 70 centimeter fyldt med handy. Og de der jazz, som er lavet af fedt i. Alting er VIP, alting er VIP, baby. 70 centimeter fyldt med handy. Og de der jazz, som er lavet af fedt i. Alting er VIP, VIP. Musikklubben bliver våd, og det kan du tro. Når nikkerne slæden råber selvfølgelig så. Det er ikke alle og enhver, der kan komme ind her. Penge med posen, ryg den i VIP-låsen. Ikke for glemme hosen, du kender min stil. Altid en backup stod i bagagerummet af min bil. Og hvis jeg ikke er backstage og får en ryger, så finder du mig i baren med en så og en spyrer. Og solen har munden rundt om min pæk. Imens jeg drikker på fyrens regning, til han må købe på kredit. Og det er noget skidt, når de ikke kan holde sværmen i deres kæft. Jeg kom på mine bukser, så nu må han betale med check. Alting er VIP, baby. 70 centimeter fyldt med handy. Og de der jazz, som er lavet af fedt i. Alting er VIP, VIP. Jo, vi kan være sammen, skabe lammen hele natten lang. Gå op til DJ'en og ønske slå sammen, så vi kan pop and grind. Pony som genuine, jo, du kan få den hele vejen. Er du klar for live for fredag? Det er min dag, det kommer snart hen og mig beat. Ude med stimen, for det er til hold, så jeg kører med sin. Er det helt fint, for det værd, det er min. Når man dog mobil, vi burde ikke kigge, når man ringer tilbage til det nummer. Så hvis så er HB, går det godt, så til det gang, der på resten af, kommer du mig, det er altid det holdspot, etik, for det følger rig alkohol. Og sådan er det bare, du vil så være med at ringe til min krop, så en op af. Finder mig et glas, finder mig flæs, hun noget, drikke et spredt, jeg lægger på mig fast, for at give det der hand, finder mig tilbage, yeah, finder mig tilbage, yeah. Alting er VIP, baby. 70 centimeter fyldt med handy. Og de der jazz, som er lavet af fedt i. Alting er VIP, VIP. Alting er VIP, baby. 70 centimeter fyldt med handy. Og de der jazz, som er lavet af fedt i. Alting er VIP, VIP. What's up? Nå, hvad synes I så om videoen? I må like, I må like, skriv en kommentar. Og ved I hvad? Det bedste af hele videoen, ikke? Det er dig. Med dig.